Stilkarakteren for Lawrence Ask, det blev 8,1 med et fradrag på 0,2 for overskridelse af fejlfri tid. Det giver. Det kommer vi tilbage med, for den fejlfri tid er netop lige blevet rettet til 75 sekunder. Så det vil sige, at stilkarakteren for Lawrence Ask, det bliver i dag 8,1, tillagt resultatet for i går på 6,1, det giver i alt 14,2. Næste ekvipage er start nummer 3, det er Vitskuse Jenny Star med Stær i sadel. Den er efter TaylorMade Stardust, Lambrusco Asger Morfar og oprettet af Stuteri Vitsko ved Eva Søndergaard. Faderhingsten med TaylorMade Stardust, født 2006 efter Staccato og Goodman. Den ejes af Katrine Lund her i Danmark. Den bestod 35 dages testen i 2009 på Vilhelmsborg i springning med 821 point og blev således 5 ud af 10.